Så det var min lille strikkegyser herfra. Selvom strømpepinden er lavet af det samme, eller strikkepinden er lavet af det samme, så bare det, at man skifter fra at strikke, det kunne også være rundt på rundpind til at strikke Magic Loop, så kan der godt ske et skred i din strikkefasthed. I dag der har jeg sådan lidt en strikkegyser, jeg gerne vil dele med dig, fordi som du nok ved, hvis du følger med på de forskellige kanaler, så strikker jeg jo julestrømper til hele familien. Og da jeg så skal prøve at give Leia hendes strømper på, da begge par er strikket, og jeg har strikket efter den samme opskrift med det samme garn. Men jeg har ikke strikket med de samme pinde. Jeg har strikket den ene på både strømpepinde, og det der skete, det var, at den ene pinde den knak for mig, og det gjorde den, fordi de ikke kan tåle, man sætter sig på dem i sofaen. Så skiftede jeg til, fordi jeg ikke lige havde et ekstra sæt, og jeg gerne ville være færdig, og det tager lang tid at få dem hjem med posten, og bla bla bla. Så strikkede jeg videre på den anden med Magic Loop, men med strømpe, eller med, hvad hedder det, træpinde, i præcis samme materiale. Så materialet på de to pinde, det er altså det samme. Det, der er forskellen, det er det ene, det er både strømpepinde, og det andet er Magic Loop. Jeg har strikket striber, så jeg har heller ikke målt mine centimeter, fordi jeg jo har strikket striber. Jeg har faktisk ikke rigtig målt, vel. Jeg har bare strikket. Jeg siger jer, det er en rigtig gyser. Men jeg ved også, hvis det kan ske for mig, så kan det måske også ske for dig. Og nu vil jeg bare invitere til, at du måske tænker dig om en ekstra gang, inden du bare lige springer på et par andre strikkepinde, hvis det er, at den ene, den lige knækker. Måske bare have tålmodighed på at vente på den næste, den enten, at du skal ud og købe dem, eller den kommer med posten. Nå. Den her strømpe her, den er strikket på Neko Flex. Den her strømpe her, den er strikket på, hvad hedder det, Magic Loop. Begge pinde er træpinde, begge pinde er bambus. Begge pinde er ikke behandlet, de er ro bambus. Jeg beklager banken her, der er lidt håndværker. Prøv nu lige at se her. En forskel. Først og fremmest, så den ene, den er jo lige noget længere end den anden, ikke? Sådan cirka en centimeter i højden. Og i længden, der er den også gal. Leia, hun har haft dem på en enkelt gang. Hun ville ikke have dem af, så hun havde dem på i børnehave. Det er jeg ikke stolt af at indrømme. Hun havde dem på i børnehave, hvor den ene den er sådan lidt løs, og den anden den er sådan lidt stram. Så det, jeg vælger at gøre, det er jo, at den løse Magic Loop-en, den strikker op igen. Og nu er min strømpepind jo kommet. Leias veninde har lidt mindre fødder end Leia. Og så strikker jeg simpelthen en strømpe mere, der så bliver til hende. Jeg er nødt til at pille bjællerne af, for jeg har ikke nok bjæller i grøn og sølv. Eller også skal de have matchende bjæller. Jeg tænker faktisk, det bedste det vil være at give dem forskellige bjæller. Så har hvad hedder det, pædagogerne også sådan lige en lille chance for at kende forskel på dem. Og børnene også vel og mærket. Så det var min lille strikkegyser herfra. Selvom strømpepinden er lavet af det samme, eller strikkepinden er lavet af det samme, så bare det, at man skifter fra at strikke, det kunne også være rundt på rundpind til at strikke Magic Loop, så kan der godt ske et skred i din strikkefasthed. Her der var det for både strømpepind til Magic Loop, og det er jo nogenlunde det samme. Jeg strikker åbenbart meget strammere, når jeg strikker på både strømpepind, end når jeg strikker på Magic Loop. Så hvis du synes, det er svært at få din strikkefasthed på Magic Loop måske, og jeg skal ned på pind 2 i stedet for 2,5 eller endnu værre 1,75, så kunne det måske være, at du bare skulle prøve de både strømpepinde, også i 3. Først, nu var du ikke så godt kunne lide metal. Også i træ, fordi på metal strikker langt de fleste lidt fastere, end de gør på træ. Ikke alle, men langt de fleste. Men det kan godt være, at du bare skulle prøve at skifte strømpepinden, altså skifte ud til de bøjede strømpepinden, altså dem, der hedder de bøjede der. Jeg sætter lige et billede ind af, hvordan de ser ud. Og jeg tror faktisk, jeg har et par her. Det har jeg. Dem her, de bøjede strømpepinden her, dem strikker jeg åbenbart meget fastere på, når jeg strikker på dem, end når jeg strikker Magic Loop. Jeg ved også, at jeg strikker fastere rundt, end når jeg strikker Magic Loop. Derfor så skal jeg sådan ligesom være opmærksom på, når jeg sådan strikker Magic Loop, at jeg lige holder lidt løsere på trådspændingen. Her der prøvede jeg så på, da jeg skulle strikke min mands sokker. Jeg opdagede det, før jeg gik i gang med hans. Så prøvede jeg på, at jeg kunne holde en strammere trådspænding. Men jeg kan stadigvæk ikke holde min trådspænding så stramt, at jeg kan strikke lige så stramt, som jeg gør på de bøjede. Så troede jeg, at jeg skulle strikke 3 par julesokker i år. Det bliver så til 4 par. Så jeg håber, den her lille video her, den har kunne hjælpe dig med lige at tænke dig om en ekstra gang, inden at du går i gang med at strikke strømpepinden.
både strømpepind, magic loop, rundt på rundpind. Bare det, når man skifter, så lige husk at dobbelttjekke med strikkefastheden, om den nu holder stadigvæk. Bare et lille tip.